Skal du på ferie, Hans? Jeg har sagt op. Du har sagt op? Jeg kan ikke længere stå inden for de valg, DBU de træffer. Ja. Hvorfor det der? Det kommer til at gå helt galt. Ja, DBU, de tror åbenbart på mig. 7 trænere blev tilbudt dit job, og sagde nej. Så meget tror DBU på dig. Hvad med din bedstemor? Sagde hun også nej? Richard, du er sikkert en udmærket træner. Men for spillerne vil du altid være ham, der hentede bolde og vaskede deres underbukser.